Og vi siger velkommen til Amagerhallen. Som man kan se på uret deroppe, så står der 65-65 til Amager. Det er ikke mere end 5 minutter siden, vi var bagud med 19. Et kæmpe comeback. Nu skal vi se, om vi kan fuldføre det. Der bliver kæmpet så hårdt her. Super hårdt. 44 sekunder igen. Hørsholm har spillet et fantastisk i 5 minutter. Efter en so-so. Uha. Dommerne har turde tage de hårde kærlige i dag. Skal vi sige det på den måde? I stedet her det sidste minut. Og der er 20 sekunder igen. Og Klar Madsen går ud efter endnu en rigtig, rigtig god kamp. 20,2 sekunder igen. 66-65. To straffekast til Amager. Rik Fabricius. Og vi håber selvfølgelig på, at vi kan få hende til at miste dem. Og så at vi kan score for at vinde. Eller at vi scorer en 3'er, og så... Så kan jeg komme i en overtid her. Det har været en af de kampe, som har været virkelig, jeg vil ikke kalde det spændende, fordi vi har ikke spillet ret godt i lange perioder. Men de sidste 5 minutter er vi virkelig gået efter den. Så er det 68-65. 20 sekunder igen. Hørsam tager Tamar. Nu skal vi bruge en 3'er for at komme i overtid. Og vi holder selvfølgelig lidt væk fra timeouten, så folk ikke kan høre med. Kigger lige op på scoren. 68-65. Efter vi var bagud med... Ja, 19 point med 5 minutter igen. Der kom masser af energi på både forsvar og angreb lige pludselig. Og gik vi efter den. Har været lidt uheldig med kaldene her de sidste minut. Hvor først bliver der dømt en fejl midt på banen på Christine Risager. Og så kommer Clara Madsen ud med sin femte fejl. Som gav straffekast til Amager. Vi havde ellers alt momentum. Men lad os se, om vi ikke kan finde den træer i sidste... Sidste 20 sekunder her. Som sagt. Se, om vi kan se noget hernede. Og vi har bolden ved... Mærket på den anden side. Kom så publikum. Lad os høre, at vi er hjemmehold. Nej, der blev kaldt en fejl. Dommerne har kaldt rigtigt, rigtigt, rigtigt mange fejl i dag. Vores sidste kamp mellem de her to hold fik holdene virkelig lov at spille. Og det blev en rigtig god basketballkamp. Har vi i dag haft rigtig mange afbrydelser. Og nogle gange kan man godt være lidt ked af, at det er svært fra kamp til kamp at vide, hvad dommernes linje er. Ikke fordi jeg dømte dårligt på nogen måde. Det har bare været en anden linje, end vi har været vant til fra nogle af de andre kampe. Så er der 19,4 sekunder igen. 68-66. Grit Ryder på straffelinjen. Så har vi været med 1 point. Amager tager timeout med 19,4 igen. Der har været en fin stemning her i Amagerhallen. Der har været herlige kamp først. Og nu er der så kamp i Dameligaen. 19,4 sekunder. 67, 68.
til Amager. Og så håber vi, at Jesper Krone og company får så er det godt forsvar op. De skal jo stjæle bolden eller fejle, fordi Amager kan spille tiden ud. Så Hørsholm skal virkelig, virkelig gå efter at stjæle en bold. Og kan de ligesom, at de er nødt til at fejle, og så må vi sætte lyd til, at vi kan finde den træer, som skal til. Og så er vi i gang igen, eller næsten i gang igen. Tak, 20 sekunder. Et point kamp. Vi har Jesper Krone her, som er det, vil, det her, man som træner synes er sjovt, især hvis man er med at vinde den. Så er der 20 sekunder igen. Et point kamp, Amager bold. Vi skal stjæle eller lave en fejl. Det må være konklusionen. Og vi stjæler en del bolde her det sidste. Hvad skal det være nu? 12 sekunder. Og det er Julie Lundsgaard, som skal på straffelinjen. Rammer hun begge to, skal høre som skyde en træer, ramme træer. Rammer hun kun en, kan høre som nøjes med en toer. Hvis hun den første, det giver chancen. Hør som chancen for at vinde med en træer, uafgjort. Med en toer, misser hun det igen. Så skal vi bokse ud. Nu rammer den der. Og Krone trækker en time out. 12 sekunder igen. Sekunder. Det bliver ikke mere spændende end det her. Og det er vel i virkeligheden lidt typisk for dameligaen, at vi skal spille nogle spændende kampe. Det har vi gjort nogle gange. Senest i onsdags, hvor det blev til et 1-points nederlag imod BMS. I dag håber vi på at det helt modsatte udfald, nemlig en sejr. Et point er nok. 69-67, 12 sekunder igen. Og vi siger tak til Mark fra Sportsfysioterapien. Godt at få de gode guns ud på kommentarerne. Kom så de damer, guns guns. Det er Mark fra Sportsfysioterapien, som er vores fysiske træner og står for behandling af spillerne. Ser vi, hvad Krone har fået sat op at spille her. Så zoomer vi lige ind på den ende dernede, hvor det hele kommer til at ske. Så er det alvor. 11,8 sekunder igen. 69. 11,8 sekunder. Og der er spændende her. Der er sådan en underlig stemning i hallen. Så får vi desværre smidt bolden væk med 7,3 igen. Femte fejl til Katrine Risager, der forlader kampen med 3-3. Og så skal vi håbe på, at hun misser den her. Så har vi stadig chancen for at gøre en træer. Trepointskamp, 7,3 igen. Og Amager stjæler bolden og ender med at vinde kampen. Det bliver en Amager sejr, 71-67.
efter et ellers gigantisk, gigantisk 67 comeback. Endnu en en tæt kamp, som vi desværre ender med at tabe. Laver nogle små fejl til allersidst, som gør det svært. Men vi får taget nogle interviews. Tak til de to hold for godt comeback. God tak. Kamp. Vi glæder os. Det var Lars Klusmann, der også siger godt comeback. Aften. Vi hører lige fra spillerne her. 15. december. Klokken 19.30. Ja, i handen. Til publikum. Tak for i dag. Vi har været yderligere publikum. Vi håber, I er med det. Og kom godt hjem. Så lige vi kan fange Grit. Du skal have. Grit, må vi lunde dig. Udgang foregår via udgang selv. Grit, anden kamp i træk, hvor det er et meget snævert nederlag. Det er, I laver gigantisk comeback og viser masser af moral. Hvordan ser du kampen? Jamen, man kan bare ikke komme ned med så meget. Vi spiller en elendig tredje periode, hvor de scorer, tror 27 point. Og så er det svært at vinde kampe. Selvfølgelig er det godt, vi viser moral. Det var vigtigt, men ja, det er et totalt utilfredsstillende følelse lige nu. Betyder det, I kan mere, end det, I viser i kampene? Ja, jeg tror da helt klart, at vi er jo ikke på vores topniveau endnu. Og vi skal vende os til at spille på en helt anden måde. Altså, vi har mistet store profiler i forhold til sidste år. Og vi skal lige finde ud af, hvem der skal steppe op, hvornår. Så forhåbentlig er det bare, at vi tager alle de dårlige kampe nu, tager en masse læringer, og så går den bare opad herfra. Er det svært? Lige nu har vi 5 kampe på 13 dage. Er det en svær periode, sådan, og det skal ske på lige nu? Altså man kan sige personligt i forhold til, at jeg har aldrig tabt så mange kampe i træk, tror jeg, så det struggler jeg da lidt med. Men så har vi også omvendt en mulighed for at lave turnaround på onsdag, og så spille en bedre kamp. Så på den måde er det fedt, at man ikke har 2 uger, hvor man bare træner og sure. Så hvis den her ren lærer en masse af det, så kom godt til kamp. Tak for det, Grøn. Tak, Mads. Og vi har lige over Thijs på Krone, og står og venter på det. Jesper, to af de her nederlag i træk, det må være vildt hårdt. Jeg bliver nødt til at tage det positive med herfra, og det er, at vi rent faktisk laver et comeback, hvor vi spiller basket, og ligesom bare spiller lidt frit. Tør at spille, det gjorde vi ikke i store dele af kampen. Vi har for mange individuelle kollaps beslutninger, det er ikke så godt. Det skal vi have rettet op på. Men nu handler det om en mental kamp med os selv, og hver enkelt spiller, hver enkelt træner, og så som hold, at vi skal vende noget. Den dag, vi rammer et stabilt niveau, alle spiller, altså, så ser det rigtig godt ud. Vi har igen alt for mange spillere, der præsterer langt under standard, og vi er lige ved at vinde, hvis ikke vi lavede en endnu turnover til sidst. I kommer de sidste 5 minutter med enormt meget energi. Er det muligt at have det i hele kampen? Nej, det er også lidt panikenergi, ikke? Og Anna Sejlund kommer ud med 5 fejl, og deres kanadier kommer ud. Det gør selvfølgelig også en forskel. Men alligevel, vi skal have mere energi. Vi skal have mere nerve tidligere i kampen. Men det er en lang sæson, og forhåbentlig kommer det. Men det er selvfølgelig irriterende at tabe, men altså, vi bliver nødt til at kigge på de positive ting også. Og der er trods alt en del at tage fat i. Tak for det, Jesper. Selv tak, Mads. Og så slutter vi af her fra Amagerhallen, hvor der har været et rigtig fint arrangement i Dameligaen. Desværre med et nederlag til Hørsholm. Det er tredje træk, og det er længe siden, vi har prøvet det. Det skal være i hvert fald 2 år tilbage, så vidt jeg husker. Men også et nederlag, der gav lidt håb om fremtiden, fordi vi rent faktisk kunne vinde med, eller kunne spille med Amager hele vejen. Så tak for i dag, og vi ses forhåbentlig i Gentoftehallen på onsdag, hvor Hørsholm spiller mod Sisu.